Hej Bjarne. Ja, vi vil så lige sige, når du har kommenteret på vores grill, at vi kun var nummer 1 og nummer 2. Vi var 2 til grillkonkurrencen i 2013. Men vi vil jo sådan set godt invitere Anders FC ud og lære, hvordan man egentlig skal lave mad. Og det er jo ikke fordi, vi på nogen måde vil håne Bjarne. Nej. Men faktisk, det er jo gået stærkt tilbage med Randers FC, siden at du leverede mad til dem her i løbet af foråret. Men på den anden side, hvis de har tid, må de gerne komme en tur omkring Kristrup. For Lasse og jeg har jo gerne, nu vil gerne stille vores parti til rådighed. Vi blev jo nummer 1 og nummer 2 i grill i 2013. Ja. Og vi laver let mad, så de også kan løbe stærk. Vi ved ikke, hvad du har lært dem at lave på deres kursus på Madekspressen i Allingåbro. Men de har godt nok været tunge i røven, siden de var nu, Jeg tror godt, jeg ved, hvad de har fået. De har fået snegle. Ja. De har fået snegle. Er det fransk snegle, vi snakker om her? Det er i hvert fald ikke galoptræning lidt. Nej, det er det ikke. Det er snegle, de har fået. De har været de går fra 0 til 100 på en weekend. Ja, forlænget weekend. Forlænget weekend. Ja. Og jamen, det passer så godt nok på Bjarne og Rasmus egentlig. De er jo så heller ikke de hurtige skutter på havnen. Hvad med Bjarne? Hvad med Bjarne? Er det ham, der står for Madekspressen? Nej, jeg tror Rasmus er med i, men jeg ved ikke. Men en ting. FC Randers. Ved I hvad? Kom ud til Paul og Lasse. Så skal vi satan ned med lære og grill. Og I kan få lov at lave galopkring. Så får I spark i røven. Og så vinder vi den næste kamp. 3 point næste gang. Kan I hygge jer? Tak herfra. Moin.